Hvor er du på vej hen? Jeg har det ikke så godt, så jeg tror, jeg smutter hjemme af. Men er du svag eller hvad? Det er sgu da i gymnasietiden, vi skal vise vores værd. Hvad mener du? Vi skal ud og finde fest hver weekend. Det tror jeg altså ikke, jeg har tid til. Jeg har både arbejde og familie, jeg skal se til. Hvis du vil være med i vores vennegruppe, skal du også være villig til at tage ud med os hver weekend. Vi lige starter første G. Vi skal vise, at vi topper hierarkiet på skolen. Jamen, Der er ikke noget jamen. Så er der dog sammen og tage en tår. hvad er der i? Står du og skubber mig? Nej, jeg kan ikke drikke så meget. Du skal fandme ikke skubbe mig. Hvis du vil have nogen chance om at være relevant på din tid på skolen, så skal du fandme holde din kæft og gøre, hvad der bliver fortalt. Forstået?